Solformørkelse. En solformørkelse opstår, når månen bevæger sig ind mellem solen og jorden og spærrer for solens lys. Det sker sjældent, at nymånen dækker hele solskiven, hvilket resulterer i solformørkelse. Hvis man som iagttager står i månens kerneskygge, ser man en total solformørkelse, da månen dækker hele solskiven. Man ville forvente at se solformørkelse hver måned, når månen spærrer for solen, men det sker ikke, fordi månen og jordens baneplan ikke falder præcist sammen. Banerne er forskudt ca. 5 grader fra hinanden. Måneformørkelse. Dette sker, når månen bevæger sig ind i jordens skygge og forekommer altid, når der er fuldmåne. Når man iagttager fra jorden, ser man først månen bevæge sig ind i jordens halvskygge og ind i kerneskyggen. Man kan se den fra hele jordens natside. Solens stråler, som er ved siden af jorden, kan bøje ind over jorden og ramme månen, og derfor bliver månen rød. Tidevande. Månen tiltrækker alt på jorden. Vand er nemt at skubbe til, hvilket tyngdekraften i månen gør. Når der er meget vand på den ene side, altså flod, vil der også være flod på den anden side og ebbe ude i siderne. Hvis der var vand på månen, ville jorden også lave tidevand på månen. Flod er, når der er meget vand, altså højvande. Ebbe er, når der er lidt vand, det vil sige lavvande. Der er 2 gange højvande på dagen og 2 gange lavvande på dagen. Tager månen 27 dage om at komme rundt om jorden.